er skolens hjerte. Jo mere tid børnene tilbringer sammen med jer, jo dygtigere bliver de. Vores børn skal blive så dygtige, at de efter folkeskolen kan tage en faglig uddannelse eller gå i gymnasiet. Jeg vil sige til alle Danmarks unge, tag en uddannelse. Ikke for jeres forældres skyld, ikke for min skyld, men for jeres egen skyld. Det vigtigste er ikke, hvilken uddannelse I tager. Det vigtigste er, at I tager en. Så I kan vælge selv. Så I kan klare jer selv. Så I er klar til forandring. Derfor er jeg også så glad for, at flere end nogensinde er i gang med en uddannelse. For I unge har at gå på mod til at lære nyt. Nyd det. Det er sjovt at blive dygtigere. Men til jer, der er i gang med en videregående uddannelse, vil jeg også sige. Vi har jo indrettet os på den fornuftige måde, at alle, der betaler skat, også betaler til jeres uddannelse. Det gør vi gerne. Men vi forventer også, at I løfter jeres ansvar. I må hurtigere igennem uddannelserne. Vi har brug for jer. I skal være klar til forandring. Vi viste også, at vi var klar til forandring, da Danmark kom med i det europæiske fællesskab. I dag er det 40 år siden. Det var en god beslutning. Det europæiske samarbejde står for frihed og demokrati. Det er et fællesskab, der har samlet Europa, så Danmark i dag er omgivet af lande, der vil os det godt. Det er et fællesskab, hvor vi tager ansvar for hinanden, også under krisen. EU er ikke perfekt, men vi skal huske på, at uden EU vil hver land stå alene. Før vi kom ind i det europæiske fællesskab, var der bekymringer. Kunne vi bevare det særligt danske? Kunne vi klare konkurrencen? Her 40 år efter kan vi svare ja på begge spørgsmål. Vi fik en stærkere stemme i verden, end vi ville have alene, og vi fik mere velstand ved at handle med vores naboer. Igen blev det nye til en styrke. Den erfaring skal vi bruge nu, hvor der sker store forandringer i verden. Vi har i mange år nydt godt af at sælge varer til vores naboer og til USA. Det skal vi blive ved med. Men de næste år vil nye vækstlande stå for halvdelen af verdens fremgang. Og vi skal selvfølgelig også være der, hvor væksten er. I lande som Kina og Korea bliver befolkningen rigere med rekordfart. De får mere og mere brug for alt det, som vi er gode til i Danmark. Sunde fødevarer, grøn energi og god ældrepleje. Mange danske virksomheder arbejder hver dag stenhårdt på at få nye kunder og nye samarbejdspartnere. Det er vigtigt. Vi vinder på at handle med resten af verden. For eksport til Asien giver produktion og arbejdspladser i Danmark. Og derfor lægger regeringen mange kræfter i at skabe flere eksportmuligheder. Vi skal handle ude for at sikre vores arbejdspladser hjemme. I aften vil jeg sige en dybfølt tak til de danskere, der meget konkret handler ude i verden, og som forandrer verden med det, de gør og risikerer. Jeg vil sige tak til vores soldater i Afghanistan. Vi er stolte af jer. Og jeg vil også sige tak til jeres familier og venner her i Danmark. Efter mine besøg i Afghanistan og mine samtaler med soldaterne står især én ting tilbage. Deres taknemmelighed over opbakningen hjemmefra. Nogle soldater siger, at på en måde er deres egen mission enkel. De skal passe deres arbejde. Familie og venner hjemme kan kun gå og vente og håbe. Og det er langt tungere. Jeg forstår godt de soldater, som siger, at I herhjemme er lige så store helte. For uden jeres støtte
ville vores soldater være uden det stærkeste skjold, man kan bære foran sig. Vidstheden om, at man er elsket og sammen. Kære danskere, ude og hjemme har vi gennem historien mødt nye udfordringer med åbent sind. Vi danskere er gode til at få det bedste ud af forandring. Fra oliekrise til ny teknologi til handel med resten af verden. Vi har taget et ansvar, hver især og sammen. Det skal vi gøre igen. Vi skal have styr på vores fælles husholdningskasse. Vi skal uddanne os. Vi skal have alle med. Vi skal række hånd ud til dem, der er ved at snuble. Vi skal holde fast i vores solidariske samfund. Sammen skal vi tage de trygge og solide skridt, der bringer Danmark videre. Og når alle skridt bliver lagt i forlængelse af hinanden, så når vi fremskridt i fællesskab. Godt nytår.